Ravlund, han lige kan undgå Pointer, og det er sætter Havlund den til Ulle. Han bliver ikke i Porsche, det er efter over i anden Porsche. Så er det altså 2 point pris for Ravlund, også en Porsche for det. Han var uden nogen form for mulighed for at gøre noget ved Steinfeld Ravlund. Og Alex Thomsen, han var et, kan man sige, lidt uskyldigt offer. Han havde bødetid, der var altså ikke med i det her. Han kommer videre, og så holder vi altså simpelthen med på trods af kun 3 biler. Ja, super er det faktisk, for Kasper Kolke, som jeg også får godt med på den, han kommer også videre 2 biler. Og så er der altså selvfølgelig også Rejs Aarhus fine hjælper, som lidt længere hen. Ja, Gravlunds Alfa ramte det forrige 2 gange, for det var også det, han ramte. Det var også det, han ramte Alfa Romeo. Og så i variant bagefter, så der har vi et meget forhold. Ja, det var super synd. Det betyder altså, at Gravlund, som skulle aflevere bilen til Harald Privat, står rigtig for Aston Martin i sportsformstad. Jeg tror, at Privat har fået en tidlig eftermiddag. Og derudover så er Ralf Morten altså vigtigt, at passe på øjet. Det har vi aldrig for at jeg er ansat eller ikke særlig glad ud. Det var fint. Det er heller ikke nær, det var en meget fin Porsche, som var begyndt at spille på baghjulene. Jeg prøver at se baghjulet her i venstre baghjulet også. Jeg har drukket fuldstændig under bilen der. Så det er ikke en revolution, der kan klare sig kamp at tage den her. Det er altså desværre en lidt alvorlig skade i baghjulene på Porsche. Jeg tror, at baghjulene er ikke det eneste problem. Der er altså også nedskade på Porsche. Det kan altså lige form for højre på sidste form, hvis man Porsche er så højre fuldstændig ikke meget til. Så han har altså taget godt fat i stort set alle hjørner på Porsche, som altså også skal bringes væk, for at vi kan komme videre med pro-anløbet. Og det er altså præcis samme sted, det her det starter balladen med 4-2 vogne, som Kasper Elgaard tidligere på dagen i Race for Ride kom til at blive fanget af vandet og røg i autoværende med Teslaen. Det er præcis samme sted, som det koster. Altså midt imellem ydersporet og midtersporet, han rammer altså lige nøjagtigt de vandbaner, som vognbanerne de er. Han rammer den forhjørne, kun derfor med baghjørne. Og så er det altså meget også. Den venstre skade er Alfaen, med Ravlund, fuldstændig ude at kunne undgå det. Rammer baghjørne, der går godt ud. Fordi der er to blokposten faktisk, som så er der billige til det er der kommer røde flag i vores der er altså helt korrekt i at det skal altså stoppes. Så står bordene lidt og spiller over ved dem. Der var tidlig fri, og indtil videre ser det altså ud til at være en Fandelle. Og rødt for det.